Hej og velkommen til den her video. I dag er det tid til 4. afsnit af World 2. Lovie, jeg har ikke spillet FIFA i 3 dage, jeg ved hvorfor. I går der kunne jeg ikke, der var jeg til badminton de andre 2 dage. Jeg var ikke givet. Så vi har en Wildwood Reborn sang. Jeg har den her video. Jeg vil meget gerne have grønne, så 2.000. Sidste gang kunne jeg få 11.000. Det er fordi, jeg ikke spillet særlig meget. Tradable. Untradable. Vores uden er bare en pakke. Og her er det, at man får mads. Det er bedre packs. Der får man bare ikke coins. Så tænker jeg, at jeg dem her packs, fordi det er veldig fine packs med. Det er bare... Den ene af dem kan man ikke sælge. Men jeg tror ikke, om jeg kan få 2.000 i sådan en pakke. Skal vi tage forsøget? Hvad er det? Vi prøver. Jeg vil hen til at tage mulighed 2. Jeg tror så er mulighed 1, men nu prøver vi her. Prøver vi. Så har vi også 2 packs. Det havde vi jo før. Den ene kan sælge, den ene kan ikke. Her er en hybridpakke med lige mange guld og sølvspillere. Indeholder 12 spillere, 6 guld, 6 sølv og 6 at sælge. En 80 budspiller, men den kan ikke sælge den her. Stjernespiller, Elektrum. Kan vi få et board? Vi får Walkout. Hvad får vi? Ja, Casemiro. Han kommer... Har de lavet sådan op, så han først kommer ind bagefter? Ikke med det samme, det er faktisk det. Det er den her Ronaldo. Nej, Ronaldo. Hvor jeg kunne pakke den, og... Jeg kan så mene, nej, det er Mbappe, ej, lad os få Brasilien, please Neymar og Casemiro, det er fordi ikke sikkert forsvar, fint nok kort, men han går ikke noget på grund af, ja, hans base, ellers er det faktisk et meget godt kort. At jeg får en walkout, så er jeg allerede til en coinsne hjem, altså, jeg ved godt, jeg kan sælge det, han går alligevel, og det er fordi han har meget godt kort, højt vittet, får en 25k. Ja, han går for 25-30k. Og hvorfor har han nunwear? Mange skulle børne den. Hvad kan man nunwear? Og ikke wear. Nå, lille stjernespillerpakke blandet. Ha' et halv. Du siger, at spiller til et ultimate team. Indeholder 6 spillere, 2 guld, 2 sølv og 2 bronze med 3 hende. Here we go. Og så, hvor er han en sølvspiller? Okay, jeg havde ikke regnet med, at du var så lort. Eller hvad? Hej, selvfølgelig er det en, der ikke går for noget. Jo, så... Så, ja. Går for noget nu? Nope. Kviksel. Ej, jo, lad os bare kviksel. Nå, hun sagde, at jeg fik blandt andet, men fik en Casemiro. Vi gad nemlig godt. Prefill-padden. Brugte ikke nogen. Den anden prefill-pad. Hvad? Ej, man skal bygge med træning. Ej, det er Spaniens anden. Nå, okay. Det er Spaniens første. Fremtidig kort. Okay. Sådan der. Okay. Ja. Lad os gå ind og spille. Jeg prøvede faktisk at optage for et par dage siden. Optagelsen gik død, og jeg skal lige gå tilbage. Der var jeg der. Okay, kan I se mine fingre? Men der var jeg på den der prik i midten mellem rang 1 og ring 2. Da jeg skulle ind i en kamp, og jeg var i gang med optagelsen.
Så står FIFA stille, og så går den ud. Og så har jeg tabt kampen, så nu er jeg tilbage her og skal vinde 2 kampe i streg igen. Fedt. Og nu er det også fedt, eller nej. Alle de her spillere, de går ikke for noget, alle dem jeg har købt her. Undtagen Foden, han er steget. Det er jeg glad for. Og ja, den her SBC, den lavede jeg i den episode, som ja, gik kold. Gik død. Nå. Jamen, Marian Badu. Har jeg lavet, jeg vil gøre sådan 76 rating, men jeg tror godt, han kan gøre noget for os og lade Bondtire. 184. Han giver, så Upamecano får 10 chemistry. Vi gør det så for han selv, og Fjogumas 8. Han burde få 7, men fordi jeg har en brændt træner, så får han 8. Og han er 3 cm lavere end Pope. Og hvis Pope vinder, så får han 10 Pope, og Fjogumas Upamecano får 7. I må meget gerne skrive, hvem skal have 10? Er det Joe Gomez? Og Pope? Eller er det bare på Meccano? 8-8-10? Eller 10-10-3? Nej. 10-10-3. Eller 10-10-7? Hvad synes I? Vi prøver i hvert fald bare lige på. Ja. Bare lige. Casemiro. Here we go, Casemiro. Kan han gøre sig, at vi har 185 inde? Og så hvis vi bare lige tager David Silva ind, så en, som vil kunne købe Rile, eller hvad den hedder. Men i stedet for Baudu? Det kan han ikke. Nå. Så ikke endnu en 185. Sådan der. Nå. Så skal jeg mig på du. Debut, han den skyldte. Kan vi det? Måske også et debut til ham. Meget 1-12 som mig, 184. Han har 3 ligesom mig, Foden, en Dumbledore og Lukaku, og så Rydiger, som jeg også havde for lidt tid siden. Han får den røg, den her, den var 5. Ham, den kommer til at få løb, så. Kom nu. Nanna. Fedt. Nej, ikke. Hvad? Det kan min. Jeg prøver også finesse sådan der med Lukaku. Hvordan kan han lave sådan en god finesse? Det kan han jo ikke for mig. Hvordan? Sådan han gud fra. Så køligt. En gang Pope kan ikke engang nå den. Han er ikke engang fejl. Okay. Jamen, når jeg får en angreb, så skal jeg da også angribe. Når jeg får et angreb, så skal jeg da også gøre det med Lukaku. Hvis jeg gør. Godt være, jeg ikke får et angreb. Okay, han er bedre end mig allerede, selvfølgelig. Ikke finesse ikke. Hvorfor prøver du bare at tage den også, når jeg er ved at vinde? Jeg bliver så bange, jeg bliver. Du har gået og glemt den der vej. Sådan ligesom i går. Med i Creator Club, hvor det er sket. Med FN blev for mig. Kom nu, Martial. Der er Martial. Hvad? Nej, han bliver ikke offside. Der er offside. Tak. Kæmpe offside. Hvorfor er der 2, der står herunde i en klub? Davis og Grealish. Nå. Nej, jeg har mistet bolden. Det vil sige, jeg troede, jeg spillede Grealish. Jeg spiller mig, når man tror noget. Takle, Adam, gå ind og takle.
Det bliver bare lige en enkelt kamp i den her episode. Tænker, og ikke en finesse igen. Det er ikke så langt den her episode. Bare lige en enkelt kamp. Krebet ud, selvfølgelig. Ja. Der! Jeg ved godt, det er klam. Bollemål. Ved du hvad? Jeg er ligeglad. Kom så, Guille. Kom så bare løb, Rafinha. Er der frispark? Okay. Han, hvorfor? Nå, det er fordi de er to spillere, det har jeg ikke lagt mærke til. Det er derfor de kan styre to spillere. Eller dække to spillere op hele tiden. Hvorfor hætter du ikke, du kom? Jeg kan ikke se, de var to spillere. Så skal jeg altså vinde. Okay. Det er også nemmere at dække op, når man er to, fordi så kan man dække to op. Jeg kan selvfølgelig, man kan også vælge en wild. Vil du spille mod, kun mod solo, eller mod solo og double. Man kan ikke vælge kun double. Jeg vil helst spille solo, for jeg er ikke særlig god til at spille med en makker. Jeg tror heller ikke de fleste er, godt hvad det er. Hvorfor? Åh, den er seriøst nem at redde på. Og det er Lukaku igen. Altså, Lukaku. Det er jo ikke sjovt, det der. Pope, du kan jo nemt redde den. Du er en i Arjens høj. Du redder ingenting for mig. Du er så god, vi vener til. Hvorfor er du ikke god her? Når målmanden endda er blevet OP. Det er jo ikke sjovt, Pope. Altså, hvorfor skal jeg tildige hver episode? Det er jo ikke sjovt for min serie. Det er heller ikke sjovt for mig. Nu fælder jeg. Nå. Jeg kan ikke. Det er altså ikke. Nej. Det kan jeg ikke. Jo, jeg kan. Nej, jeg kan ikke. Jeg prøver så bare igen. Jeg skal bare se målet. Det fik jeg ikke lov til. Jeg gider ikke det her nu, der spiller om. Væk med den bold der. Væk med den bold der. Og ja, selvfølgelig på cam skal jeg ikke spille. Selvfølgelig, men det kan jeg ikke. Hvad vilen er det der? Han laver, hvorfor han har den i selvmål? Det er klart. Hvorfor? Sådan en. Nu prøvede vi ikke, man, på du. Hvad er der? Jeg er sku. Spiller vi en kamp mere? For jeg er sku. For jeres skyld, så spiller vi en kamp mere. Hvad? Jeg blev fjernet. Hvad? Din controller er frikoblet, og du er blevet fjernet fra spillet. Kom tilbage, når din controller er til igen. Din controller er til. Altså, hallo? Hallo? Tak, sådan der. Okay, jo. Næste kamp, please. Dårligt hold og dårlige spillere. Dårligt. Okay, intet kemi. Højre ving på venstre midt. Ingen kemi overhovedet. Foden har han i to kampe nu. Og Davis har han i seks kampe. Ingen kemi. De linker ikke sammen, og så er en position forkert. Okay. To dårlige i waiting, og hele 24 dårligere i kemi. Hvis jeg ikke vinder den her, så er jeg godt nok dårlig. Grealish. Nej. Hæt. Et eller andet. Gå nu op i den duel der. I er mega nervøs, jeg forstår det. Kom nu, Chokomis, det er vanvittigt. Ja, Chokomis, du er sindssyg. Takling mod Alexander Isak. Det var sindssygt, det der Chokomis. High five til dig, hvis jeg ser dig i mit liv. Det gør jeg nok ikke.
Men high five til dig alligevel. Martial. Og den ligger bare til Grealish. Hallo? Hallo? Nej. Altså, hvordan kan det ikke blive mål? Det kan det også stadig nok. Lukaku. Jeg tog altså ikke sådan et langt træk. Der er du. Hvad er det for en redning? Hvem har han egentlig på mål? Er det så stikken, eller hvad er det? Der! Lopper den ind! Det blev fundet og reddet. Okay, nu ser vi det. Radetzky, åh. Han er så godt nok sindssyg, Radetzky. Jeg tror det var det inden for 85, eller var det guldkort? Lige meget hvad, så var det sindssyg redning, og hvordan hvordan fører jeg ikke lige nu? Det står jeg i hvert fald ikke noget af. Det forstår I nok heller ikke. Hvad er det for indlæg, altså? Jeg er ked af den. Okay. Der. Billedet af Fokus Foden for ham. Det var ikke for mig. Åbenbart. Han er ikke i fokus for mig. Kun for ham. Og det var tak. Okay, forbi der. Jeg skal vinde den her kamp. Jeg har alle de der chancer, man. Jeg har i hvert fald fortjent at føre. Det må jeg indrømme. Nej, hvad? Hvad er det for en aflevering at lægge? Altså. Kom nu. Ja, godt Rafinha. Lukaku! Og der hovedstødsmål fra Lukaku. My god, Lukaku. Lukaku! Lukaku! Øj! Øj, Grealish! Grealish, Grealish, Grealish! Øj, forbi dig! Og forbi, okay, ikke forbi dig. Ikke forbi dig, åbenbart. Hallo, mate. Mate, hvad laver du? Mate, hvad laver du? Mate, hvad laver du? Ikke skil. Ikke, jeg kan ikke tage det der. Tak, Nicole. Han nåede lige præcis at redde den. Væk med vejen. Løb. Løb. Nej, du må jo aflevere mig der. Hvad skal jeg gøre her? Måske blokere den? Ufortjent! Og så Alonso Davis, altså. Ufortjent. Hvad kan han banke den ind, når han har 67 i skud, altså. Og hey, forbi dig. Det er min, tak. Hvordan kan det være deres? Jeg hopper over den bagefter, Grealish. Han rører den jo ikke. Okay, de laver en fejl. Da jeg skrykket rundt for at takle. Jeg chiller. Altså, EA ved jo godt, jeg trukker rundt for at takle. Jeg vil jo aldrig skyde på sådan en der nu. Må man ikke. Ej, det mener den ikke. No. Ej, please. Please. Jeg kan ikke tale. Kom nu, Davis. Davis, please. Jeg skal ikke med Grealish. Ja. Videre til Foden. Nej, han. Okay, jeg kom på mærkeligt forbi. Ved du, jeg tager bare skuddet, Jørgen. Tager bare en kort ind med Charles. Hvordan kan den blive grebet ud? Oh my god. Altså Davis, du er hurtig, men du er ikke hurtigere nu på Magano. Jo, ja. Han har brudt en lang tomre og Davis på holdet. Davis går på 58.
Om det er motorer, han går aldrig for noget. Han går for lidt, jeg ved det. Kom nu, kom nu. Og der! Nej, hvordan kan jeg komme igennem? Nu har jeg prøvet 1000 gange. Kom. Please. Der. Ja tak, målspar. Sindssygt. Kan vi ikke lige få et mål inden pausen? Åh, jeg troede lige, at han skulle have mål inden pausen. Nå. Det skal han ikke. God takling. Jeg har haft alle chancerne nu. Nu skal han... 1 minut lagt til. Jeg kan ikke magte, hvis han skal have et mål. Kom så, bliver ikke flot af, dommer. Hvis du flot af nu. Dommer, tak. Der! Hvordan kan man smide den så langt forbi? Jeg har sat dig mod det korte hjørne. Og så vil jeg fyre den der langt forbi. Nå, jeg må okay. Pause, han gider ikke skip, hvilket er mærkeligt. Skip nu, hallo. Hvad laver du? Hvad er det, du vil se? Skip nu. Hallo. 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 Hvorfor skipper han ikke? Lemnordriller, det lyder som en græsk dommer. Nå, please bare tryk på det. Please. Nå, okay. Det er fint, det er fint. Nu, ja, jeg skal have en sejr, hvis det ikke jeg får det, så bliver jeg lidt, jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Sejren er min, du må ikke huske, fordi 3, 2, 1, 0, du nåede det ikke, jeg er ked af det. For nu starter kampen, og det er mig, der skal starte med bolden, please. Ja, tak. Jeg står FK. Yes, han skal FK. Det er vi. Åh, oh, tak, mate. Hvor er du sød. Må han ikke se bag nu? Ej, hvor er du? Jeg er sikkert mega nogen. Jeg kan sikkert ikke få... Ej, please. Han rører ikke kontrolleren. Hvis jeg ikke får den nu. Der. Han når sikkert. Kom nu. Spiller, kom nu. Skal ikke spille den kort, han står stadig FK. Ej Morten, hvis du ikke scorer på det her lort. Ej please. Han står ikke FK med. Okay, det gør han stadig. Hvorfor skyder den? Jeg trykkede rundt. Okay. Lige mens sådan der, så har han 6 sekunder. Og de er gået der. Godt. Hvorfor står han FK? Hvis jeg ikke får et mål her. Ej, please. Det er en mål her. Please, jeg får et win. Ja, igen, så fik jeg ikke prøvet meget med du. Men jeg... For helvede. Nej, han er ikke... Det er fordi, han hele tiden står FK. Ej, fik jeg ikke sejren, så? Hvad? Hvis jeg ikke fik sejren på det der lort. Ej, hvis jeg ikke fik sejren. Nej. Ej, hvis jeg ikke fik sejren. Please. Hvad? Ej, det mener du ikke. Hvad? What? Så jeg skulle score, så ville jeg sikkert have fået sejren. Det mener du ikke. Han opgiver kampen, så skal jeg da også have en sejr. Jeg fik endda pengene for alt det der. Tort med lort på, mand. Lort med lort på. Tort til EA. Hvad fanden er I gang i? Giv mig dog sejren for det der. Nå, men tak for. I dag. Hej hej.